Hej Jesper. Tobias, Thorleif og jeg har lavet en video, hvor vi vil demonstrere den mekaniske energi af en hoppebold og en kageform. Den mekaniske energi er den kinetiske energi og den potentielle energi sammenlagt. Den potentielle energi, eller beliggenhedsenergien, kan beskrives som en oplagret energi i et legeme. Potentiel energi udregnes ved at sige masse gange tyngdeacceleration gange højde. Kinetisk energi eller bevægelsesenergi er den energi, som legemer besidder i kraft af deres bevægelse. Formlen for den kinetiske energi er en halv gange m gange v i anden, altså en halv gange masse gange fart i anden. Vores graf, som ses på billedet her, viser, at den potentielle energi falder i takt med, at den kinetiske energi stiger. Den mekaniske energi bliver omdannet til termisk energi, når bolden rammer jorden.